Und willkommen zu einer Video. Ja, lieben Freunde, ein Killer, der war ein Crown Nail. Dann ist hier direkt die Game. Ja, hi, Battle Pass, man. Eine neue Season kommt auf Torster. Skriv like, hvis I også køb. Nej, skriv en kommentar. Nej. Smash et like, hvis I køber en ny season. I går. Ja, husk at subscribe og like. Jeg er lidt hæs. Jeg er godt. Jeg er også TikToker, men jeg er bedre YouTuber. Men vi ses. Hej.